Sådan der, hen og sætte sig ned, ikke? Det var jo indkaldet, som vi brugte. Og så viser jeg hende den her. Kom, skat. Kom. Og så vil jeg gerne have hende til at gå sådan nogenlunde her ved siden af mig til at starte med. Sådan der. Så det er det, der kan betale sig. Og det vil sige, jeg tager egentlig alle stimulierne væk, som der er. Men her vil jeg gerne have hende til egentlig at følge efter mig. Det er ikke nødvendigvis, at hun skal patuk gå ved siden af mig. Det kan vi altid rette lidt ind. Når hun så kommer op, så har jeg selvfølgelig godbiden her. Sådan der. Nu giver jeg hende den ikke for at komme hen og sidde. Nu giver jeg hende den for at komme hen. Fordi jeg ønsker egentlig, at det er det, hun skal gå sammen med mig.